Musikterapi. Hvad er musikterapi? Lad os fokusere på musikken. Musik har levet i 40-100.000 år. Det er set i alle generationer. Musikken er en del af os, og det har det altid været. Man har aldrig kunnet finde menneskekultur, uden der har været musik. Men hvordan kan det være, at musikken kan få os til at hoppe og danse, når vi er kede af det? Eller kan føle os som de heldigste personer i hele verden? Jo, nu skal du høre. Når du hører musik, bliver du automatisk glad. Men hvorfor? Din hjerne kan utrolig godt lide det stof, der er i musik. Det kaldes dopamin. Du får blandt andet dopamin, når du har samleje, hvis du vinder i lotto, spiser eller hører musik. Stoffet dopamin ryger op i din belønningscenter, og det gør, at du bliver rigtig glad. Der er for eksempel rigtig mange, som tager coke, fordi at der er dopamin i, og de tror, at de kan blive glade på den måde. Men hvad har alt det her med terapi at gøre? Jo, ser du. En musikterapeut arbejder med musik til dagligt. Han kan gøre dig glad på grund af musik. Musikterapi kan både hjælpe på stress, angst, nærvær, demens, depression, familie osv. Forskningen har vist, at musikterapi hjælper, og det burde udbredes i Danmark og i verden. Så hvorfor skal vi ikke se på noget mere musikterapi, når det kun gør din hverdag bedre? Her har vi en lille film af, hvad musikterapi kan gøre, hvis du har en depression. Her ser I Torben. Torben er rigtig ked af det her for tiden. Torben har faktisk været ked af det i rigtig lang tid. Hans humør skifter tit. Nogle gange er han glad, men mest ked af det. Torben føler sig rigtig udenfor. Han har ikke nogen socialt. Kun sig selv. Men Torben kan stadig nå at få hjælp. Ja, bare kom op. Hallo? Hej. Hej, er det dig, der skal snakke med Pernille? Ja. Så skal du bare vente herovre i 5 minutter, så er klar. Okay. Vi ses på tirsdag, ikke? Torben? Ja, det er mig. Hej, jeg hedder Pernille. Jeg hedder Torben. Kom indenfor. Tak. Bare til plads. Vil du have noget at drikke, te, vand, kaffe? Ellers tak. Nå, Torben, hvorfor er du så her? Jeg er sådan lidt ked af det og nederen nogle gange. For tiden egentlig meget. Ja. I forhold til depressioner, hvad synes du så, hvis vi prøver noget musikterapi? Jo, kan vi det gøre. Ja. Hvordan har du det med musik? Det er sådan lidt fint nok, tror jeg. Hører du meget musik i sådan fritiden og sådan noget? Altså, jeg kan godt lide musik, men jeg ved ikke. Det er lidt svært, synes jeg. Jamen, så prøver vi det. Ja, jeg henter lige instrumenter på det. Så får vi lige sådan en her. Ja, okay. Har du nogensinde spillet på sådan en før? Nej. Okay, men så prøver bare den her. Den er altid god. Hvad synes du så om det her? Ja, det var dejligt.
Jamen, det er godt, vi gør fremskridt. Ja. Så tænker Jeg føler mig i hvert fald lidt bedre tilpas nu, tror jeg. Det er godt, men så tænker jeg, at hver tirsdag kan du komme her, og så kan vi Det lyder fint. lave musik, ja. Så det var bare... Vi ses på næste tirsdag. Jamen, hej. Hej. Her er et eksempel på, hvad musik kan gøre, og hvad det kan ændre ved en enkelt scene. Som I kan se og høre, kan musik og musikterapi forandre en masse ting. Vi synes, at der burde være mere musikterapi i verden og i Danmark, da det kun viser gode resultater.